Enak mig smag din gøj. Stupid on a week, jo. Enak, stik mig en kling. Okay. Hvis du fik at vide, du havde en dag tilbage på BGI, hvad vil du så gøre? Hvad jeg vil gøre? Jeg tror jeg vil hæve lidt penge på min elevkonto, gå til bis og købe den pakke snus jeg altid har tænkt på. Hvilken når jeg så en jordbo, hallo, pakken er ny med 24 milligram, yo. Jeg vil have den pige, jeg altid har drømt om ved min side. Køre ud mod Purhøj og ikke til noget for givet. Jeg vil huske mine venner og mine kærester. Huske dem på, de har gjort mig til hvad jeg er. Kigge på hovedensyn og tænke, hey, hvad skal jeg købe ind? Sidde tilbage i hjelmen på med en blafronvest bagpå. Jeg vil give en fuck, hvorfor bruger jeg penge igen, bare smiler en ny kan igen. Jeg vil samle min krop, huset og gå til morgensamling i en samlet flok. Så vil jeg tænke på, og ligger mig syg i dag. På onsdag har I ikke givet mig igen. Credits til fredag, for at have givet mig så meget igen. Jeg vil parkere mit skateboard midt ude i street. Og så skulle der GC-musik, jo min egen. Og alle ville simle og Mount med en anden Hitler og stor Trump i street. Jeg vil sige til mit hus, jeg er stolt af dem. At de skulle forstå, hvor meget jeg virkelig holder af dem. Jeg vil sige til min mor og far, jeg elsker dem. Og spørge om de ikke vil købe noget slik med til mig igen. Spørg mine venner, om vi ikke skulle tage på grillen igen. På vores kærlighed og større, når vi er sammen derhen. Jeg er fin, jeg siger, jeg elsker ham. Og klar til at reflektere over livets tamtam. Og solen går ned over BGI, mens jeg tog det sidste bab af min i. Fjernede det sidste stykke snus, røde øjne, tonerødder på, 17 år, vi ses mit BGI. En dag tilbage, lev mens du gør det, elsk mens du tør det. En dag tilbage, lev mens du gør det, elsk mens du tør det. En dag tilbage, lev mens du gør det, elsk mens du tør det. En dag tilbage, lev mens du gør det, elsk mens du tør det. En dag tilbage.